Palladiums filmatelier i Hellerup har Bent Christensen lagt sidste hånd på en ny dansk film, Pigen i søgelyset. Det er historien om en ganske almindelig ung pige, Jonna, der ved et tilfælde deltager i en skønhedskonkurrence og pludselig indfanges af filmens søgelys. Pigen Jonna spilles af Vivi Bach, som i denne film får sin første store hovedrolle. Send endelig din vidunderlige raket til værs. Jeg er så god til at samle dine våde kinesere op bagefter. Findes der noget skønnere end at gøre et nyt fund? Pige, pige, pas på, stjernen er svært nå. Ja, det er for min skyld, kunne, som de skal være et stykke sæbe eller en pakke flødeost. Hun skal sælges. Mor og jeg er stolte af hende. Og vi er endnu mere stolte af det niveau og det exceptionelle selskab, som hun nu er kommet ind i. Pigen i søgelyset. En stjernebesat film med vores populæreste skuespillere i hovedrollerne. Lone Hertz, Claus Pag, Agnes Reni, Jytte Elga Olga, Kjeld Petersen, Else Marie, Gustav Larsen, Preben Nergård, Lili Broberg og Osvald Helmut. Der er fart og spænding. Flotte piger. Kærlighed. Og dramatik. Din mor, gå åbent tæppe, det er dig, der trykker på aftrækkeren. Det er muligt. Der er showoptrin med nye melodier af Kjeld Bonfils, dirigeret af Ib Glindemann. Se Vivi Bach som Pigen i søgelyset, en dansk film i topklasse.